Det er kun os, der er i nærheden. Det burde kun mig, du burde kunne se nu. Ja. Ja, det er det. Det er os, der er... Hvad kører du med? Når spawner jeg? Ja, ikke der spawner. 18 tons. Jeg kører med 14. Mm. Ja, du må godt køre over grænsen. Please, do it for me. Jeg kører altså 70 nu. Over grænsen? Ja, altså over kilometer grænsen. Nå. Ah, Paris. Jeg synes, vi kan se Paris, tror jeg. Det kan man ikke. Ej, vi er nok 100... Vi er 200 km væk fra det. Ja, man kan ikke se det overhovedet. Nej, men du vil heller ikke kunne se det nu. Nej. Det er så nede, at man ikke kan se det. Ja, det er lidt dårligt. Det er dårligt lavet af dem. Det er meget, meget, meget dårligt lavet. Ej, så er der en vejafgift. Oh, please. Do something about it. Velkommen til Frankrig. Der er mange vejafgifter. Ja, tak. Er du meget bagud, eller kan jeg bare ikke se dig? Jeg kører med 17 tons. Jeg venter bare heroppe. Er du her nu? Jeg kommer til at slukke mit lys der. Nej, det gør jeg ikke engang. Det er bare mig. Slipper lige så stille speederen, jo. Kommer du jo? Her kommer du. Nej, okay, du er faktisk... Jeg kan passe på, at jeg ikke kører her. Åh, oh, der var ikke noget autoværen. Der er solnedgang. Eller opgang er det så. Nej, det er nedgang. Ja, der er skyet. Og regnvejr. Nej. Det er green, du kører midt. Det... Åh, bare det. Åh, wow. Okay, du er ikke. Jeg kører 90. Du er ikke. Jeg kan køre 90, ja. Ja, jeg drukker lidt, du ved ikke. Jeg er dårlig lidt. Hvorfor ikke? Ej, det må også være sjovt at spille Evo Destruction med, hvis man var fuld. Ja, det er godt. Det er virkelig godt. Stop! Jeg har styr på det, selv roligt. Ikke... Hvad må de firmanavn deromme bagved der? Nej, det er dit yndlingsnavn, det kan jeg se. Nej vel? Åh, please, du får det der lille lorte hjørne der. Nej, jeg skal på trade aux. Ah, okay. Jo, jeg troede lige, du havde fået treant. Jo. For det er noget af en udfordring at parkere der. Jeg har bakket med træder i hele mit liv. Ej. Ej, nu er håndbremsen aktiveret. Please. Jamen, Ja. Det er meget godt. Jeg skal snart lide at tanke. Åh, oh, for satan, der var et fartdump. Skal jeg også. Bliver du nervøs? Ej, jeg har god afstand. Nå, det er du begyndt at holde, eller? Ja. Ej, jeg ser ikke, at man gør det. Du kan godt køre sikkert ved siden af mig.
Der er endnu en vejafgift, dude. Ja. Åh, for satan, brems. For helvede, jeg ramte kraftedet med. Ikke noget skade, heldigvis. Jeg skulle regne her i Frankrig. Hvad? Regner sgu her i Frankrig. Nej, det gør sgu ikke. Jo. Nej, hvad snakker du? Jeg snakker om, det regner. Der er solnedgang. Der er flot solnedgang, ja. Der er flot og grå skyer. Og der dropper vand på min... På din vindue. Ja. Hvad sker der, hvis man faktisk stikker det helt til? Så, hvad fanden tror du selv? Hvad? Hvad fanden tror du selv? Okay. Man kan ikke se en fucking skid. Var den ikke så slemt, så man kan bare lidt tydeligt se. Okay. Jeg kan bare forestille mig, at der var sådan noget, du bare ikke kunne se overhovedet noget som helst. Det kunne være sjovt. Vi har kørt om ved røven på dig. Gør du det? Ja, jeg kører bagved dig. Du kører langt fra mig, mand. Ja, men hvis jeg ikke kunne se noget, og hvis du lige pludselig bremsede. Ja, så kan du ikke, mand. Og nu frozen mit game, tror jeg. Nej. Det gjorde det ikke, nej. Wow, jeg fik også lagsbug der. Ja, det gjorde jeg eddermame også. Altså meget stod bare stille. Ja, det stod vildt længe stille for mig, og sådan vildt længe, der var stille. Åh, nej, crashede det nu. Åh, man kører 50, ja, fuck det. Det er en straf for at køre for stærkt. Lad være med at køre for stærkt her. Er der et kamera der? Ja, det opdagede jeg nemlig lige. Det fik jeg en bøde for. Lad os sige det sådan. Det ved jeg ikke. Hvor fanden er du henne? Du, jeg holder fartgrænsen. Nå. Jamen, jeg bliver sikkert lidt farlig lidt, men det, jeg må også godt køre 90 her. Ja, men det må dykke derovre, hvor du fik en bøde.